Det danske vindkrafteventyr startede for alvor sidst i 1970'erne. Men allerede lang tid før havde vindkraften spillet en stor rolle, både i Danmark og i mange andre lande. Vindmøller til at male korn har været brugt i Danmark i flere hundrede år. Senere blev små vindmøller også almindelige i landbruget til vandpumpning og til maskineri. I 1936 var der over 15.000 af den slags møller i Danmark. Men efter 2. verdenskrig fortrængte de fossile brændsler efterhånden fuldstændigt vindmøllerne. I 1950'erne byggede Johannes Juhl den første moderne elproducerende vindmølle, Gedsermøllen. Møllen havde en effekt på 200 kW og var i princippet bygget på samme måde som moderne vindmøller. Møllen kørte uden problemer i mange år. Men midt i 1970'erne var der ikke meget, der tydede på, at vindkraften skulle få succes i Danmark. På det tidspunkt var det atomkraft, der var kommet på dagsordenen. Men en massiv folkelig modstand førte til, at Folketinget i 1985 udelukkede atomkraft i den danske energiforsyning. Det banede vejen for det vindkrafteventyr, som førte til en storstilet eksport af vindmøller, først til USA og efterhånden også til mange andre lande. De første masseproducerede vindmøller var på bare 22 kW effekt. Men siden da er vindmøllernes størrelse langsomt vokset til nutidens kæmpemøller på 3 MW og mere. Vindmøller er igen blevet en del af det danske landskab. De fleste moderne vindmøller er opbygget på nogenlunde samme måde. Vindmøllen består af et tårn, der normalt er lavet af stål, en vindmøllehat eller nacelle, som indeholder vindmøllens gear, bremse og generatoren, som producerer elektriciteten. Og endelig et nav, hvor de tre vindmøllevinger sidder på. Vindmølleproduktionen sker i dag på store højteknologiske fabrikker. Alt er stort på moderne vindmøller, specielt dem, der skal opstilles på havet. Generatoren, som sidder i møllehatten, har på de største møller en effekt på over 3 MW. Det svarer til elforbrug hos op imod 1.000 husstande, hvis møllen er placeret på havet. Vindmølletårnet kan være op til 90 meter højt, og det bliver lavet i flere sektioner. Ellers ville det blive umuligt at transportere de store tårne. Den enkelte vindmøllevinge kan være over 50 meter lang, og den samlede rotordiameter kan være på over 110 meter. Og fremtidens vindmøller bliver endnu større. Møller på 5-6 MW er på vej på markedet, og man sigter imod møller på omkring 10 MW effekt, og måske endnu større inden for de næste 10 år. Det bliver mere og mere almindeligt at placere vindmøller på havet. Det gør opstillingen af de store møller til en speciel udfordring og kræver blandt andet specielle skibe til montering af møllerne. Tårn og vindmøllehat bliver sejlet ud og monteret i sektioner på møllefundamentet. Og navet med alle tre vinger monteret på bliver til sidst hejst på plads. Den største forskel fra at sætte møller op på landjorden er, at blæst og bølger kan sætte en stopper for arbejdet i kortere eller længere perioder. I øjeblikket står der lidt over 4.600 vindmøller rundt omkring i det danske landskab. Der er stadig plads til flere møller mange steder i Danmark, og en del af de små vindmøller kan udskiftes med større møller. Men de fleste af fremtidens vindmøller skal bygges på havet, hvor der både er mere plads og mere vind. Her er der stadig rigeligt med plads, både i de indre danske farvande og i Nordsøen ud for den jyske vestkyst. Mulighederne er så store, at hvis vi udnytter dem fuldt ud, kan vi dække det danske elforbrug flere gange. Men vi skal ikke bare bygge så mange vindmøller som muligt. Det er både billigere og lettere først at nedbringe vores elforbrug, blandt andet ved at effektivisere vores apparater. Gør vi det, kan vi uden problemer dække en meget stor del af vores fremtidige elforbrug med vind.
og der vil også være nok til at levere el til både eldrevne tog og biler. Jo mere vi nedbringer vores elforbrug, og jo hurtigere vi bygger flere vindmøller, jo hurtigere kan vi frigøres fra de fossile brændsler.